Kylen, så du rum og slippe lidt. Og der kommer der det. Kommer det. Det er oppe. Men Vinokuro og Leipheimer får den lykke på en 20 sekunder. Men se på Vinokuro, han ser hensigtigt slutdubbelt ud. Han ser godt ud. Han ser godt ud. Slutdubbelt. Godt ud. Jeg vil sige slutdubbelt. Slutdubbelt, ja. Du kan sige, hvad du vil. Og Prejev siger, at han går op nu. Han ville være med over toppen. Futen er med. Markus Futen. Jeg synes, det er skuffet lidt, jo, Markus Futen. Ligger på 14. plads i klassementet. Det er helt fire minutter bak. Ja, det er for mye. Og mens så slider værdig. Gomez Marchanta holder med i hovedfeltet. Selvom han var med i det uge tidlig uge. Og se på Fogt og Sabriski. Det er. Det er jo tempostærkt rødt, der sidder med. Starter de to tempo bam bams nu sagde de to togene. Den kalder man norsk at lave på... Kæste Pango og Discovery sit med mange folk. Og meget mange her. Folk. Et halvt minut. Op til... Morom og Tjørno. Nej. Moroda og Sastre går den op til Vinokuro. Den gule træer kører fodbold. Han har på sådan noget, Sastre. Skal han gå med? Og Slæk må holde halen til, til K-level. Slæk slitter. Han drar slet ikke så godt. Han drar halen på K-level. Han er kommet op. Michael Nordtjøs. Han kommet op, og Sastre går. Sastre kører selv, han kører det selv. Sastre er i vanskeligheder. Nej, han angriber, han angriber. Han går igen. Det er anden gang, han går. Spiller ud Sastre igen, CSI. Det er meget godt lærte her, og meget godt lærte. Han er oppe, han er på halen til Leipheimer nu. Med en gang. Ja, se på publikum. Du må flytte sig, dumme unge. Meget dumme unge. Kører før. Vi klarer ikke at følge han. Han er totalt suveræn her, Carlos Astre. Op til 10. Den gamle ringe reven. Og ser han for lukke. 10 sekunder. Ville kunne vi ikke følge. Den danske flag, den danske flag. Den danske flag. Den danske løber. Ja, den danske er fantastisk. Alles Sastre. Det er meget godt kørende her, Sastre. Vi har Dagoto på telefonen. Vi er en topform, Sastre. En topform. Vi har Dagoto på telefonen. Ja, det går du. Kan vi høre dig, der går til, at vi prøver at få kontakten, men vi hører dig ikke. Jo, jeg kan sige, at her er det samme med Vinnie Kruno, han siger, at jeg kører bakken. Og han siger, uforskammelt godt ud, men han siger, hende siger det slut på det også. Hvordan synes du, Van Vader sagde, at han slidt i dag? Van Vader har ikke løft på rumpen hele dag, og han siger fortsat hovedfølt. Og mit håb er slæk. Slæk. Men hvad synes du om Sastre? Han er jo fuldstændig totalt overlæggende her. Han er totalt overlæggende. Meget overlæggende. Han er meget godt her. Og der er fortsat 9,5 km til toppen. Mit håb er Sastre med Kyle Evans var stor favorit i mine øjne. Han ser en god. Tak til dig, Dag Otto. Jeg synes, jeg ser, at... Det var Dag Otto Lundsen. Og det får en lykke igen nu. Sasse kjør. Og Mensho må kjøre frem til Leipheimer. Han er blevet et minut. Over det også. Men hvor er Rasmussen? Hvor er Rasmussen? Hvor er der? Du ser der pisse. Ah, der kommer det. Ja, det sit. Nej, det var lidt langt bak. Det er langt fra. Jeg ser indspurten. Der er Sasse over. Han går over ved mål. Se på det her. 2,5 kilometer. Carlos Sastre, han er jo en legende nu. 9 store ritter nu CSA til Ivan Basso. Han tog den nye knæk på CSA lager. Ja. Sammen med Slæk. Den nye skikkelse. En ny dæmon i CSA lager. Og der, mens Sastre går over mål, så takker vi for os. Tak for i dag. Tak for i dag, ja. Hej da bare.